Please.
Undskyld. Jeg var ikke for dig. Det er bare lige hyggeligt. Tak. Jeg skal komme det der til ham. Fuldstændig bum. Jeg har ikke haft en skid eller noget sådan her. Giv den her med. Godt, Bo. Fuldstændig tog i bum. Det er centrale.
Vent dig! Så lad os bare tage den senere. Hjælp Hugo, hjælp Hugo! Kom nu, drenge! Ja, det er Hugo! Fremragende! Spil! Kom så!
Nej, det er Olle, der sparker dig ind fra ham. Jalla Emre, kom nu! Kom nu! Hadi, hadi, hadi! Hvad er I så bange for nu? Ups! Spiller I ikke den bold nu? Så Tom!
Vi kan tansen! Nu er fast an!
Du må tage det. Emre, det er tungt. Emre! Kom, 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 Norden!
Afsted! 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 Kom nu! Yeah.
Kan du optage eller hvad? Hvad siger du? Kan du optage? Det må bare ikke sådan gå helt ind for en mål, så jeg ikke kan se det. Det jeg kan ikke gøre mig mindre. Det er nej, det er fint nok. Bare lige trække lidt tilbage, det er fint. Har du fået handsker på? Hvor fandt du dem hen? Videre, kom igen! God energi her, gutter!
kommer! Niklas! Sikko! Rigtig fint! Rikki! Syver! Niklas! Syver! Nej, Rikki! Syver! Jeg så det ikke. Jeg så ikke, om han er på et trælår eller hvad. Næste kom, Måske. Ja, kom der. Ja.
Sagt det, det er vores, Hugo! Ah. Ej, ikke rigtigt det her, dommer. Kom nu! Come on!
ikke se det. Jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se det. Jeg havde ikke dømt den der. Altså, den er der sikkert. Jule!
Du skal ikke lege med de gule slæsker. Ja, ja. Kom. Vi har masser af tid. Vi har masser af tid, Marco. Ah!
retten, Sigo. Kom, du gutter. Ind over. Der er rødt, der hjælper. Kom, kom igen, Sigo. Vader!
mål ved det. Yeah!